Velkommen på styrkehold. Vi skal starte med at ligge på ryggen. Her på ryggen må du finde en vandret lænd. Og lige lidt luft ind under. Slap af ballerne. Slap af lænden. Lad skuldrene komme væk fra ørerne. Slip i nakken og i kæberne. Og så lige få luft godt ned mod bunden af maven. Tag dit bækkenvip med, så du stille og roligt får rullet lænd og bækken lidt i gang. Skiftevis rulle lænden ned i måtten og komme tilbage til vandret neutral lænd. Fortsæt op i dine hip rolls. Så næste gang lænden er nede, ruller du op. Og bliver på toppen med indåndingen, med udåndingen ruller du ned. Og næste gang du ruller lænden ned for at rulle op i hip rolls, så tager du armene med. Ender med armene op over hovedet. Og når du ruller ned, så tager du armene med ned. Ruller lænden. Når du ruller op, så ruller armene. Løfter armene. Og når du ruller ned, så tager du armene med ned. Du har 4 tilbage. Vi mangler 1 eller 2. Jeg tager 1. Lad tvivlen komme mig selv til gode. Når du er nede, så bliv nede og tag lige 10 gode forlængelser af nakken, så du med indåndingen forlænger nakken, og med udåndingen giver slip i nakken. Sidste. Og når du har taget den, så læg et ben ned af måtten. Det andet ben i trappetrin. Stræk benet det du kan. Og så må du cirkle med et bækken, der sådan er forholdsvis i ro. Du skal bare lige 6 cirkler hver vej. Og endelig benet, hvis det her bider for hårdt i baglåret. Og når du har 6 den ene vej rundt, så skal du 6 ture den anden vej rundt. To tilbage. Og når du har dem, så kan du glæde dig over de 2 ben, du ejer. Og tage 6 hver vej rundt på ben 2.
Sidste tur den her vej. Og så skal vi den anden vej. To mere. Og når du har dem, så må du følge med op på alle 4. Hvor du lige skal forlænge og finde en fod, og det er en diagonal, du forlænger, så du forlænger, fanger foden, forlænger og kommer til start. Vi skal bare lige have 4 til hver diagonal, så du forlænger, fanger foden, forlænger, kommer til start. Vi har 2 tilbage til hver. Sidste til hver. Så bliver du på alle 4, underdrejer tæerne, og så må du med din udånding let knæene bare lige et par centimeter, og så løfter du en fod, sænker den ned, løfter den anden fod, sænker den ned, og kommer helt ned. Bliv med indåndingen, udånding let, indånding løft, udånding ned, indånding løft, udånding ned, hold den med indåndingen, udånding sænk ned. Indånding, udånding, løft. Indånding, løft en fod. Udånding ned, indånding, løft. Udånding ned, hold den med indånding. Udånding, kom ned. Indånding, udånding, løft. Indånding, løft en fod. Indånding ned, udånding, løft. Indånding. Nu gik jeg kluder i vejrtrækningen. Vi hænger bare her og venter, og så kommer du roligt ned. Vi har 4 tilbage. Træk vejret, som det passer dig, men husk lige den ekstra vejrtrækning, når du er oppe, så man ikke bare vælter ned på knæene, men stille og roligt kommer ned. Og vi har 2 tilbage. Sidste. Perfekt, så har vi varmen, og du må følge med op og stå. Vi skal rulle ned, gå frem i planke, lave en armbøjning, køre et ben ud, et ben ud, og så har vi nogle squat og noget, når vi kommer op. Det tager vi til den tid. Så du er her, gør nakken lang, ruller ned, går 4 skridt frem på armene, til du er i en planke. Der i en planke, der tager du en armbøjning. Du bestemmer selv, hvor dyb den er. Du skal bare kunne komme op fra den. Så tager du et ben ud, et ben ind, det andet ben ud. Måske er du begrænset af en væg som mig. Benet ind. Går vi 4 skridt tilbage med hænderne. Ruller op og stå. Og så skal vi squatte, så du squatter ned. Kommer op. Squat ned. Kom op. Squat ned. Kom op. Kom ned. Kom op. Det var 4. Vi bliver nede på den 8. Så nu bliver vi nede. Og så ruller vi på tæerne og går på flad fod. På tæerne og flad fod. På tæerne, flad fod. På tæerne, flad fod. Vi har 4 tilbage. På tæerne, flad fod. 2 tilbage.
Og så kommer du op. Så har vi en, og vi ser lige, hvor mange vi gider at tage. Så du forlænger nakken. Ruller ned. 4 skridt frem med armene. Find din planke. En armbøjning, du kan komme op af. Benet ud. Benet ind. Benet ud. Benet ind. Så går vi hjem. 4 skridt med armene. Ruller op og stå. 8 squats. Kom ned. Og kom op. 4. 6. Så når vi er nede næste gang, så bliver vi nede. Og så skal vi have de 8 ture op på tå og ned på flad fod. Op på tå, ned på flad fod. Femeren. Sidste. Og når du har taget den, så må du komme op, og så skal vi til runde 3. Forlæng nakken, rulle ned. 4 skridt fra armene. Planke. Armbøjning. Benet ud. Benet ind. Benet ud. Benet ind. Og så går vi hjem. Rulle op. Vi er klar til at squatte. Sekseren. Så bliver vi og har de 8 ture på tæerne og ned. Sidste. Og så kan du komme op. Næste runde. Vi forlænger nakken. Ruller ned. Kom frem. I din planke. Armbøjning. Benet ud. Benet ind. Benet ud. Benet ind. Så hjem. Ruller op. Vi er squat klar. To tilbage. Ja, det er jo sådan set bare halvanden, og nu skal vi ned og blive. Og så har du de 8 ture op. Femeren, 3 tilbage. Sidste. Kom op. Nu skal vi til den næste sidste runde, så der er håb. Forlæng nakken. Rul ned. Kom frem i planke. Armbøjning. Benet. Hjem igen. Rul op. Vi squatter. Nu kan du noget ned. Så næste gang du er nede, så bliver du tager de 8 ture op på tæerne. Sidste tur op.
Så er det aller sidste runde. Nu skal du altså nyde det. Så du gør nakken lang. Ruller ned. 4 skridt fra med armene. Planke. Armbøjning. Benet ud. Benet ind. Benet ud. Benet ind. Vi går tilbage. Ruller op. Squats. Næste gang bliver du ned. 8 ture på tæerne. Tag den sidste. Kom op. Bryst dine ben godt gået. Jeg kan mærke, du er med. Nu ruller vi ned, går i planke og sænker os ned på maven. Dernede på maven, der kan du lige sprede dine ben ud og bøje knæene, så hælene mødes. Hænderne kan bare ligge her under hagen, panden. Du må lægge hælene i retning af hinanden. Pres hælene sammen. Forlæng over hofterne, så knæene letter. Hold løftet med indåndingen. Udånding, sænk ned. Indånding. Udånding, pres ind og løft. Indånding. Udånding, sænk ned. Vi har 8 løft tilbage. To mere. Og når du har taget de 2, så må du følge med over på siden. Vi har lige 10 sideløft. Skal vi ikke våge pelsen og have armen oppe? Så du trækker op her i sidemusklerne, løfter overkroppen, løfter benene, rækker hånden ned. Du har strakte hofteforsider og kommer roligt ned. Bliv med indånding, udånding, løft op, indånding, udånding, kom ned. Vi har 8 mere. Fire tilbage. Sidste 2. Og når du har taget dem, så følg med over på ryggen. Vi skal lige have lænden rullet ned i måtten og have benene i trappetrin. Hænderne kan støtte hovedet. Du må forlænge nakken. Rul op. Med indåndingen rækker du et ben frem. Med udåndingen kom op. Indånding ræk frem. Udånding kom op. Indånding ræk frem. Udånding op. Indånding frem. Udånding. Indånding frem. Udånding op. Indånding frem. Udånding op. Vi mangler 6 til hver ben. Nu har jeg begyndt at få varmen, så den eneste flue, der er i lokalet, den vil være ved min næse. Det er typisk. Det var 2 til hver ben, 4 tilbage til hver ben.
2 tilbage til hver ben. Sidste til hver. Og så kan du rulle ned. Vi skal lige have sideløftene over på side 2. Efter det er der bagudbøjninger og rotationer, så du kan se enden nu. Stræk dig lang med udåndingen. Kom op. Hold dig med indåndingen. Udånding. Kom op. Fem løft tilbage. To løft tilbage. Sidste. Og så kan du trille om på maven og lave bagudbøjninger. Lad dine ben komme godt ud til siderne. Du har 4 bagudbøjninger tilbage. Lad os tage den sidste. Og nu mangler du bare dine 8 yndlingsrotationer. Det er jo godt nok ikke det værste at mangle. Styk. Cirka. Du kan jo bare sætte mig på pause til 80, hvis du vil. Vi har en 3 stykker tilbage.
Lad os tage 8 på den anden side. Skal jeg se, om jeg kan være her for diverse. Fire tilbage. Sidste 2. Og når du har taget den sidste, så følg med om på ryggen og træk dine knæ op. Vip lidt. Luk øjnene. Træk vejret helt ned mod bunden af maven. Og så vil jeg sige tak, fordi du var med. Vi ses på et andet hold en anden dag.